Hey dudes, Dengang Kine her, og igen i dag skal vi kigge på, hvad jeg skal lave, når jeg er færdig med YouTube. Jeg gør ligesom den mand i el. Han er blevet lærer. Det kan da også blive. Velkommen til Anime School Teacher Simulator, hvor jeg håber, jeg stadig med min for min. Den er rigtig, rigtig god. Jeg kan ikke huske, har jeg sagt det engang. Altså, vi skal vælge vores lærer, ikke også? Vi kan vælge ham der, eller hende der, og hende der, hun har en sodavand. Det er så. Hey. Okay. Hey. Hvorfor skal hun på toilettet, eller hvad sker der? Check it out, man. Og jeg havde lidt sej. Hvorfor laver hun den ud? Ja, vi trykker play. Okay, så vi kan vælge mellem... Nej, det kan vi ikke. Vi starter i børneskole, og så kommer vi helt op til college universitet. Okay, fint nok. Vi starter i børneskole. Det er task, find det barn, der snyder. Er der nogen af dem, der snyder? Hvordan gør man? Okay, det er rimelig svært at styre det her. Okay, vi har det nu. Get out! Hvis du snyder i min børnehave, så rører du ud. Så er det tænkt, jeg ved ikke, hvorfor jeg skal trykke der, men jeg skal snyde ham der. Snyder ham der, eller sidder han bare og læser? Ses. Get out! Ud af min børnehave! Så snyder min børnehave, så rører du. Okay, han er rimelig hurtigt. Jeg ved ikke, hvorfor man skal trykke her, ikke også? Så get out. Der er ikke flere børn tilbage i min børnehave. Hvorfor er de også i skole klokken 20 minutter over 6? Det er jo lige meget om det er morgen eller om aftenen. Det går da ikke. Tegn en påfugl. Det er verdens flotteste påfugl, det der. Wow, men der er ikke farve på, så bliver det nej. Der er ikke farve på. Jeg sagde, der skulle være farve på. Yes. Nope. Ud med dig også. Der er snart ikke flere børn tilbage. Tegn en pind. Det er ikke en pind, det der. Det er en blyant. Du har misforstået opgaven. Jeg sagde, tegn en pind. Ikke også? Hvad? Nej, jo, du skal ikke gøre sådan med mig. Så sidste. Mønsterstudenten. Tegn balance. Det der, det er balance. Jeg sagde ikke, der skulle være farve på. Det der. Good marking. Flot lavet. Der er et barn tilbage. I min børnehave. Godt job. Hvad er det hurtigste dyr i skoven? Dig? Ja, hvad tror du er det hurtigste dyr i skoven? En løve! Nej, det er... Hvad er det rigtigt? Det ved jeg ikke. Hvad er det så hurtigste dyr i skoven? Der. En cheater. En snyder. Prøver du at snyde mig? Nej, det tror jeg ikke, det er. Ses, du har ikke lavet lektier. Er der flere dumme spørgsmål her? Hvad er det største dyr i skoven? Elefanten, en løve. Stop med at sige løve! Prøv at sige elefant, ikke også? Elefant, sådan. Nej! Excellent job! Jeg er lidt i tvivl om, det også var excellent job, det der. Er vi så gået videre? Så er vi nået til... Nej, det er vi ikke. Hvad, vi skal vælge kids school igen, eller? Okay, fedt. Vi skal monitor hall. Hvad skal jeg her helt præcist? Hvad laver du? Han laver larm, han kommer til tiden, han er venlig. Hvad har han gjort? Nå, det er alt det, han gør. Han larmer, men han kommer til tiden og er venlig. Straf. Skal ikke larme. Sådan. Så kan du få lov til at stå op med det hele. Perfekt. Jeg vil være en god lærer. Ja, vil det godt af mig til at komme i din skole og undervise lige nu, hva'? Han er respektløs. Han er skidt, men han er mega god til fodbold. Ses. Sådan. Du er god til fodbold, ikke også? Hun har ikke lavet lektier. Hun fortæller altid løgnehistorier, og så får hun dårlige karakterer. Hun får én chance, så er der også ud, ikke også? Af min børnehave. Og det er en stavetest. Jeg skal se, hvad er det her? Det er et æble. Godt. Det er en banana. Yes. Og det er en bjørn. Yes. Godt arbejde. Du ryger videre i min challenge her. Sådan der. Hvis du har lavet lektier nu, så... Okay, det er bøger. Ja. Det er cabbage. Ja. Det er en calculator. Ja, okay, fint. Sådan. Væk med dig. Og så har vi mønsterleven. Der ikke kan svare forkert nogensinde. Kamel, ja. Tag kalender, yes. Og guldrod, yes. Han har ikke svaret forkert på noget. Han er yndlingseleven, ikke også? Er der... Hvad for noget? Hvad er det, der er inde i en pind? Hvad er det, der er inde i en pind? Der er... kviksøl! Okay, det vil godt sige, det er kviksøl. Det er forkert. Dammit. Hvad farve har græs? Det ved jeg godt. Det er sort. Nej. Goddammit. Okay, vi er nødt til at spørge mønstereleven. Hvad farve har græsset? Mønstereleven siger lilla. Yes. Mønstereleven, han kan ikke svare forkert. Excellent job. Det er så meget mig. Excellent job. Okay, vi har en, der snyder. Men det er mønstereleven, ikke også? Så vi lader ham snyde. Det er mønstereleven. Skal ikke gøre det. Han er vores mønsterelev. Sådan der. Han skal aldrig ud. Ham der til gangen. Han ryger ud nu. Ses. Det var bare at sige. Hvor mange tommer er en fod? Det ved jeg ikke. Min fod, den er vel passer meget godt med 12 tommer. Hvor mange fødder er der i en bondegård? 3, kan vi godt sige. Hvad for en skilt har et stoptegn? Jeg ved ikke, hvad en blæksprutte er, men vi siger nej.
Der er bad marking. Ja, det vil jeg også sige. Bad marking, ikke også? Så kommer mønster... Nej, det gjorde han ikke. Der kommer lige hen der. Du skal ikke gå sådan op til læreren. Det er upassende. Hvad kommer efter en million, billion og en trillion? Quadrillion? Jeg vil godt sige. Hvor mange nuller er der i en million? Der er en million, ikke også? Så den tager vi også rigtigt. Hvor varm er en højere vinkel? Jeg ved det ikke. Jeg er verdens dårligste lærer. Nu kommer han. Mønsterleven. Hvordan der? Yes. Mønsterlev, mønsterlev, mønsterlev. Skal ikke sige bad. Han har perfekt marking. Hvad for et dyr i vandet har 8 ben? Vi tager mønsterleven. Tager han altid først. En blæksprut. Yes. Han kan altid svare alt rigtigt. Han kan ikke gøre noget forkert. Hvad for et sted kan man gå hen og lege? Det var ikke dig, jeg trykker på. Sæt dig ned i en park. Ja, jamen, så sæt dig ned igen. Det var ikke dig, jeg trykker på. Jeg trykker på en bag, ikke også? Han er ydmyg. Laver I lektier hver dag og rydder altid op. Han skal da ikke straffes. Han har ikke gjort noget. Han har ingenting gjort. Jeg kan ikke bare gå og straffe folk, vel? Ah, mønstereleven. Han bøller, han er mobber de andre. Han slås rigtig meget, men han er god til at svømme. Han er mønstereleven, ikke også? Han gør ikke noget forkert. Der var hun igen. Så ikke du lavede lektier den her gang, så ryger du ud. Hun er god til at lave lektier. Hun er ren og pæn. Hun er venlig. Okay, straf. Sådan. Godt straf. Jeg ved ikke, hvorfor vi straffede. Det var fra sidst, hvor hun ikke lavede lektier. Jeg har glemt. Hun er straffet nu. Jeg kan ikke huske det. Tegn en flaske. Men point for hjertet. Så får du plus point også for hjertet. Han tegnede et hjerte, ikke også? Så er det okay. Tegn en bil. Hvor dumme er de her elever? Det er nej, det der. Good marking. Sådan. Det er en dårlig tegning. Der går ikke lang tid, så rører de ud af min skole. Det er helt sikkert. Tegn et ur. Han tegner selvfølgelig det smukkeste ur, verden nogensinde har set. Men det er en lidt mærkelig børnehave der, det vil jeg bare sige. En form, der har tre sider. Vi tager stjernen hernede. En ovel. Yes. Det er en ovel. Ikke også? Sådan. Det kan du bruge over i skolen selv, hvis du vil. Noget, der kan holde dig tørt, når du regner. Når det regner. Ja, vi tager helten. En overjakke. Yes. Det kan du nemlig. Det kan du nemlig. Han svarer rigtigt på alt. Han er helten i historien, ikke også? Hvornår kan vi tage den næste? Det gjorde du bare ikke. Du snød ikke. Vi smed ham ud, fordi han snød. Han er mønsterelev. Vi kan ikke smide ham ud. Nej, spil. Hvem er så den nye mønsterelev? Green guy herovre. Er han den nye mønsterelev? Nej. Det skal være. Jeg savner Dennis nu, ikke også? Det er ham, der er mønsterleven. Det kan ikke være green guy herovre. Goddammit. Kan jeg smide ham ud, bare fordi? Spillet handler om at finde snyder, og der er ikke nogen, der snyder. Så klokken den er nu 6. Har vi så gjort? Nej, den kører videre. De er ikke fri nu. Er der nogen, der sidder og snyder eller et eller andet? Vi har siddet her en time nu, og der er ikke nogen, der snyder. Der var den. Der var den. En snyder mere til samlingen ud. Hele den ene side er snydt. Hele den anden side, det er de gode. Det er the good guys. Det er fordi, han sad forkert. Det er fordi, helten i spillet sad forkert. Det er da ikke hans skyld. Det er altid de tre samme, der skal lave lektier. Der er lige nogen af de andre. En kokosved er farveblyanter. Er et kort. Det er ikke et kort, det der. Det er et ur. Ikke også? Det kan alle se. Sådan. Tænk, at de ikke ved det. Tænk, at man ikke ved det. God. Hvordan kan man overhovedet være så dum i børnehaven, altså? Gulrød, yes. En får, yes. Og en dagbog, yes, yes. Han kan ikke svare forkert. Han får ret altid. Og han snød ikke. Han sad bare en forkert side. Det var det, ikke også? En form med fire sider. Så har vi helten i historien. Hvad siger du? En trekant, ja. Har en trekant fire sider? Nej, der er tre. Hvordan kan det være rigtigt? Noget, der kan dække dine fødder om vinteren. Så tager vi en green guy herovre. Det er din store chance. Det er din store chance. Ikke også? En paraply. Ja. Ja. Det kan det vel teknisk set godt. Tillykke, du er nu forfremmet til high school teacher. Sådan. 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 Og vores første opgave bliver at straffe folk, der har gjort noget forkert. Er det de samme mennesker, der er kommet med op, eller? Okay, han har en dårlig attitude. Han bunk classes. Det ved jeg ikke hvad. Og så ryger han. Ikke også? Du kan ikke ryge på min skole. Så bliver du straffet. Så bliver du straffet. Man kan ikke ryge på skolen. Hvor ulækkert, mand. Det er godt at se, at du også er kommet op i high school. Også. Han er god til at snakke. Han får gode karakterer. Han er sportsmand. Ikke også? Han er både svømmer og fodboldspiller. Han kan ikke gøre noget forkert. Han er stjernen. Ikke også? Der var hun igen. Du er ikke blevet større siden sidst. Du går stadig kun døren kun halv til. Ikke også? Du er intelligent. Laver lektier. Og du er disciplineret. Du bliver straffet. Ja, jeg er ligeglad. Det gider jeg ikke finde mig hende der mere. Hun er flabet. Det er det. Hun er flabet, ikke også? Det er mig, der er læreren. Mig, der bestemmer det. Hvor mange ribben er der i menneskekroppen? Der er 12. Yes. Hvorfor kan fugle flyve? Fordi de har vinger. Ja. Hvor mange kander har en kube? 16. Ja. Bad marking.
Excellent. Excellent. Jo, jo, jo. Excellent. Hvad er den største fugl i verden? En struds. Kan vi godt sige. Hvad er den mest almindelige fugl i verden? En kylling. Kan hummingbirds flyve baglæns? Nej. Der findes ikke nogen fugl i verden, der kan flyve baglæns. Godt. Hvad er det, så kan jeg have et bakgear? Så i stedet for at sige pip, pip, så siger den bip, bip, eller hvad? Bip, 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 når den bakker. Du må være sindssyg. Hvilken sportsgren er der flest mennesker, der ser? Billøb. Nej. Det tror jeg simpelthen ikke. Hvor blev de første et eller andet spilholdt i Canada? Nej. Det tror jeg heller ikke. Jeg kan ikke engang se svaret. Spørgsmålet er så... Vi giver den rigtig. Det er flot. Det er jo helten, ikke også? Han er... Vi glemte at give ham de andre rigtige. Goddammit, mand. Er vi bare inde i computerrummet lige nu? Der står server herovre. Der er en... Hvor vi har sat helten i historien ned ved siden af kopimaskinen. Altså, det går virkelig ikke. Hvad hedder den søde mad, som bier laver? Ja, kom så. Hvad hedder den? Honey? Kaldte du lige mig honey? Det er upassende. Jeg er faktisk din lærer. Det går simpelthen ikke. Det bliver husket det der. Det bliver et forkert svar herfra. Hvilken planet er tættest på jorden? Nemt, månen. Jupiter? Nej, det er månen. Det er månen. Nemt. Venus? Nej, det er ikke Venus, det er månen. Og vi tager helten i historien. Sådan, han ved det. Merkur? Nej, det er månen, der er planeten, der er tættest på jorden. Det ved alle. Alle ved det. Du må simpelthen stoppe. Tegn en mobiltelefon. Ja, okay. Det er en telefon. Yes. Der er ikke nogen ledninger i. Ergo. Mobiltelefon. Så det er en god markering, det der. Der kommer hun igen. Hvad har du tegnet den her gang? Stop med at gå sådan op til din lærer. Tegn et kamera. Et kamera. Det her er et kamera. Ikke også? Det der, det er en klods. Altså, det der er ikke et kamera, det der. Hun rører snart ud af min skole. Det er helt sikkert. Hun går direkte fra børnehave til high school. Men hun var ikke klar. Hun skal tilbage i børnehave. Så er det sagt. Tegn en blomst. Wow. Det er en fantastisk blomst, det der. Det er flot. Det er flot blomst. Godt lavet. Godt lavet. Du er min yndlingselev. Hørte det alle sammen? Ham nede bagved er min yndlingselev. Hvad måler termometer? Lad os høre yndlingseleven. Hvad siger, hvad måler termometeret? Længden? Ja, det gør det nemlig. Det er rigtigt. Sådan. Sæt dig ned igen, sæt dig ned. Hvad er den største planet i vores solsystem? Det er solen, selvfølgelig. Uranus? Nej. Det er solen, blev jeg sagt. Fordi nu lytter vi til. Sig nu bare solen, ikke også? Neptun? Nej, sig nu bare solen som... Ja, det er fordi solen, der er den største planet. Jupiter? Nej! Gider ikke det spørgsmål mere. Næste gang, så siger jeg altså bare solen, ikke også? Han græder meget, slås med de andre er beskidt. Ja, det bliver du straffet for. Det bliver du straffet for. Du skulle have sagt solen før, ikke også? Ja, du skulle have sagt solen. Ah, mønstereleven. Han er sur hele tiden. Han mobber de andre, og han ryger. Det er gået ned ad bakke for dig, Billy, hva'? Det er gået mega meget ned ad bakke. Du får en chance. Du er stadig mønstereleven, men vi vil ikke have, at du ryger på skolens område. Det er bare at sige, det er ulækkert at ryge. Stop med det. Hun er ubehøvlet, laver ikke lektier, udisciplineret. Det går med. Lige før, der lavede lektier hele tiden. Vi har ikke straffet hende nok. Jeg tror, det er det. Vi er nødt til at straffe hende mere, for at hun endelig gør, som jeg vil have det, ikke også? Straf. Sådan. Good job. Tak skal du have, spil. Mente jeg nok. Er det en tiger eller en tigger? Det er ingen af delene. Nej, en and. Ja, det er faktisk en grøn, det der. Så en ørn. Ja, det kan vi godt se, det er. En flot ørn. Sød lille ørn. Værsgo. Hvad har du tegnet til mig? En eggplant. Det er da ikke et æggeplante, det der. Det ligner overhovedet ikke et æg. Nej. Zebra. Nej, det tror jeg nok heller ikke, der. Og en pensel. Nej, jeg tror jeg ikke, der. Det var den sidste chance. Du er ude af min skole nu. Du, jeg vil ikke se dig mere. Der er min mønsterlev. Der var en. Der var en fisk. Yes, en rev. Åh, ja. Vindruer. Han er sindssyg. Wow, hvor er du god, altså. Good job. Tak skal du have. Hvor mange planeter er der i vores solsystem? Det ved jeg godt. Der er lige så mange, som der er fingre på hænderne. Så der er 10. Ja! 10. Godt lavet. Godt lavet. Var det ikke hende, vi smed ud før? Jo, hun er der stadig. Yes. Hvad bliver orme til? Fiskemad. Sommerfugl. Bliver en orm til en sommerfugl? Sæt dig ned. Simpelthen, det er for dumt, det der. Det er simpelthen for dumt. Excellent job, sådan. Du skal ikke sidde og snyde. Du skal ikke sidde og snyde. Du får, jeg gør ikke noget. Jeg siger det ikke til din mor. Men du skal love mig aldrig at snyde igen. Okay? Nej, du skal ikke snyde igen. Det var det, jeg lige sagde. Så stemmer du til at snyde igen lige med det samme. Stop nu. Jeg siger det til din mor. Er du færdig med det? Sådan. Han snyder ikke mere nu. Så sidder du og snyder. Sidder du og snyder, så er du med mig ud. Så er du ud af min klasse. Ud af min team. Ud af min skole. Ud af mit liv. Så skal I sidde der og snyde. Og dig også. Jeg har smidt dig ud en gang. Jeg gør det gladeligt igen. Det er ikke noget problem.
Kun Dennis dernede, eller Billy, eller hvad vi har kalder ham, der aldrig nogensinde kan blive smidt ud, ikke også? Hvor kan man se mange dyr hen? I slåskave? Yes. Et billede, der viser dine ben, dine knogler? Yes. Hvad du gør, når du er træt, du gaver? Flot. Flot. Hun er virkelig dygtig. Der er en helten. Nord, syd, øst og vest. Ja. Noget, man putter blomster i en vase. Ja. Hvordan kan jeg holde dig tør? Hvad kan holde dine fødder tør, når det regner? En bambly. Er der sindssygt? Ham har jeg undervist godt, ikke også? Jeg har undervist ham godt. Good job. Thank you very much. Very much. Hvor mange vinger har en bi? 2. 6 par vinger? Det ved jeg ikke. Måske. Der er 6 par vinger. I don't know. Hvor ligger den store pyramide i Giza? Den ligger der i Giza. Den ligger der i Giza, som ligger i Egypten. Det er nemlig rigtigt. Godt lavet, Dennis. Godt lavet. Du er så god. Du er så god. Excellent. Excellent. Stort tillykke. Vi får fremmet til gymnasielærer. Wow, hvor flot. Nu kan vi tage til gymnasiet og til sidst til uni. Ikke også? Det er de samme elever, der følger os. Det er lidt de samme spørgsmål, der følger os. Så jeg tror, vi slutter den her video. Her kunne lige smide et like lige nedenunder. Det vil sætte pris på. Så ses vi i den næste video. Skal vi ikke sige det?